for det psykologiske drama om, hvad der mand og mand imellem stiltiende accepteres af fordomme og diskrimination. Gregory Peck har hovedrollen 1/4 over 1. Og i et gensyn med eftermiddagens puls kan de møde den danske kultmusiker Martin Hall og se en række af hans videoer, blandt andet Real Thing. Martin Hall er gæst i Puls 10 minutter over 3. Og TV2 fortsætter frem til 10 minutter i 6 i morgen tidlig med blandt andet western og gensyn med alletiders barnepige Franny Fine. Her er det en af alletiders bedste kampkunstnere, de kan opleve i et nødtvungent opgør med en narkobande, der har været så letsindig at dømme Steven Seagal til døden. Det bliver først og fremmest et problem for banden selv.